Hallo og velkommen til. I dag skal vi have spillet noget Score Royale, som er sådan et game mode, der var på det gamle map. Jeg tror ikke, det har været i det her før. Hvor det simpelthen handler om at skaffe point. Det går nok du, men jeg prøver lidt i solo. Jeg har simpelthen også fået det her skin her. Og det kan I alle sammen få ved at klare 9 af de der Snowmando quests, som kommer sådan hver dag. Den dag, jeg sidder det her og optager det her, der er lige ved færd med nummer 9. Og det, man skulle, det var, at man skulle fange sådan en fisk, sådan sådan en snowman-flopper. Snowflopper, jeg ved ikke, hvad de hedder. Og det tog mig faktisk lidt tid. Det skulle man ikke tro. Men jeg tror, jeg brugte 3-4 harpuner på det. På at få den fanget. Og, ja, så. Men da jeg så først fik den, så var det, altså, det var ikke svært. Det tog bare lidt længere tid, end jeg regnede med. Fordi når jeg plejer at fange fisk her for det sidste, så plejer det at være anden fisk. Og hver anden fisk skulle være den der nye en der. Det er bare det altså ikke her. Men det er simpelthen det, der går ud på. Det er, at man... man får points ved at loote. Så vi åbner kister, armor crates, lagmær. Der er vist ekstra lagmær med det her. Jeg ved ikke lige, hvor mange. Og så nogle mønter, der spawner sådan i løbet af gamet. Så kan man nakke folk. Det giver også points. Og fiske. Og jeg vil lige teste et enkelt game. Bare lige for at se, hvordan det var. Og det optog jeg så ikke. Men det er sådan, at så kommer sådan nogle events i løbet af gamet. Hvor det kan være, der står... Hey, om 30 sekunder, så begynder det her event, hvor at kills, det giver double points. End det normalt gør, så var det sådan 40 sekunder eller sådan noget, hvor man som folk kigger ind for det tidsrum, så får man dobbelt så mange point, som man ville have fået. Og... ja. Og det kan så være med alt. Det kan også være med supply drops, det giver triple, for eksempel har prøvet, så jeg i det der game, jeg lige sidste. Og det kan være foraged items, og jeg tror også fisk og sådan nogle ting. Jeg tror, jeg kan vælge det hele. Så ja, vi må se, hvordan det går. Glædelig jul til alle sammen selvfølgelig. Jeg håber, I havde en rigtig god juleaften. Nu ved jeg ikke lige, om det kommer ud den 26. eller den 27. der. Det må vi lige se. Kommer lidt an på, hvornår det bliver færdigt, om jeg til at redigere og så videre. Men jeg håber i hvert fald, I har haft en god juleaften, og I har fået nogle af de gaver, I ønsker jer og sådan nogle ting. Jeg har fået tøj og penge. Det ved jeg godt. Der er nogen, der synes, det er mærkeligt for julegave. Men det har jeg fået. Og så har jeg fået sådan en ting, som ikke er kommet endnu. For jeg selv har bestilt den fra mine forældre. Fordi de vidste ikke, hvad de skulle give mig. En Go XLR ting til at styre lyden. Men den er ikke lige kommet endnu. Den kommer snart. Men jeg ved ikke, når jeg får sat op. Fordi det går, det tager lidt tid. Og når ting tager tid, så er jeg sådan lidt... magter jeg det? Og svaret som regel nej. Så det kan godt være, det går lidt tid, før det bliver fikset. Nu må vi se. Han er slet bred her mere. Han er bred på skulderen. Der er en person. Der er to personer. Åh nej. Det er ikke nu, jeg skal klø mig. Big tag. Det er godt, det er ikke en big tag. Åh, jeg rammer så ikke ingenting. Okay, dårlig start. Vi prøver lige igen. Hvordan kan jeg også... ja... jeg hader tag. Altså virkelig, jeg... god start. Jeg hader tag. Står jeg næsten ind i ham, skyder ham lige i hovedet, skader ham 30 og så 26. Dommer. Så... ja, udover det, så går det nok meget godt. Vi håber lige på, det går bedre, det der. Men hvor kom jeg fra, inden jeg gik i en akavet fight? Jo, jeg vil sige, at han ser altså lidt sød ud, ham her. Det synes jeg, han gør. Han har dog lidt brede skuldre. Han er ikke en lille skin. Men det, altså det var juletræet heller ikke sidste år. Så er der dog hende der, den anden man får. Hun virker så meget clean. En helt hvid skin, det er ikke så galt. Hvorimod sidste år, der fik man mammuten. Som jeg faktisk aldrig brugte. Jeg synes i sin tid, det var et fedt skin, tænkte jeg. Nej, det er det ikke rigtigt. Du lader være. Det er dig for lobbyen, du skal lade være. Der var en kiste, jeg fik den bare ikke. Den får den bare ham. Jeg har fået sådan en mand. Han har fået minis. Og... så det er jo meget fedt. Det er fedt, at Fortnite de er blevet sådan gavmild, når det kommer til skins. At de godt kan give noget gratis ud. Og også... at der kommer så mange packs, det vil godt... der er der måske lidt mange af, men mange af dem, de er sådan forholdsvis billige i forhold til, hvis man køber et enkelt skin i itemshop. Så det kan jeg meget godt lide. Jeg har lige købt sådan et... Frozen set tingeling, som... det er måske lidt dumt, men... nu gør jeg det altså alligevel. Som I ser, så er der også Rift, for eksempel. Og der er også... hvad så jeg ellers? Grapplers var der med. Ja, der var alt muligt. Der var sådan... okay, der er din armor box. Triple det, så giver det 75. Det er fandme mange point. Nå, men ja, der er de samme våben med, som det normale. Men der er andre sådan utility. Så for eksempel... dem her. Der er balloner. Der er... ja, grappler. Chillers. Jeg ved ikke, om der er andet. Wait. Vicky.
Nå, det der damage fra above. Okay, super. Ja, jeg har klaret alle de der weekly challenges off-cam. Fordi det var ikke så spændende. Og så skal jeg skyde den her. Hehehe. Nå, så går jeg skal den der, så får du den lille. Den gør meget damage den her, det er bare nederen det, men den kun har ét skud, så er det sådan lidt. Meh. Nok heller ikke den der. Og der er mere end en. Nå, mere end et hold. Hvor er han død, ikke? Jeg tror ikke, du har mig død. For helvede. Der skal jeg så lige væk. Det kan jeg godt mærke. Jeg tænkte, du har mig død, for jeg så bare det der på min skærm. Men så var det så ham den anden, som blev førstet. Har han charge ham der? Det vil jeg gerne have. Sagde det. Den gør også lidt mere damage. Giv mig. Sølvcoin. Skal vi have den anden også? Orker vi det? Jeg ved ikke, om det er worth at gå efter de her coins. Hvis man sådan virkelig hårdt op dem, så er den nok. Men ellers... Det er bare lidt kedeligt. Nej! 7 OP! Nej! Au, oh, wow. Hvorfor reagerede han ikke på det? Sådan så... Tak for lige se nogen lyd. Det kan godt være, jeg gør det. Åh. Oh. Og han er overhovedet ikke... Han er virkelig lyd, han hører ingenting. Hvordan fanden kunne han så følge mig så godt? Nå. Ingen idé. Nej, altså hvad? Ej, jeg tror virkelig, den enten sidder han og chiller med noget musik, eller så er han, ja. Døv, I guess. Jamen, der er nogle gode døvspillere. Der er en der, ham der. Nu skal jeg bare få, hvad jeg siger. Ewok fra FaZe, som... Er det, jeg ved ikke om... Der er noget med, der var noget med, at... Var hun en pige, og så blev hun trans... Jeg kan ikke huske det. Der var et eller andet med det, så man skal lige passe på, hvad jeg siger. Jeg er ikke lige ekspert på området. Hun skiftede køn, ved jeg. Men jeg ved ikke lige fra hvad til hvilket. Ja, ja. Det er godt. Har du den? Så bliver det jo ikke et godt game. Ej. Wait, hvor er det mit guld hen? Åh, nej. Jeg håber, det er en bug. Eller det kan også være det, fordi de ikke er med i de her limited time game modes. Nu tager vi ikke kælde nu. Tak. Nå, også vidt. Der er en mere! Hvad fanden sker der derude? Du skal levere med de der. Kom her. Hvad laver han? Er du uvenlig, eller hvad? Ej. Ah, jeg kunne se på, at man skulle til at tage sin shotgun frem. Men... Er det bare en ny ting, man kommer imod døve spillere, eller hvad? Hvor meget giver en lama så, når der er triple? 300. Okay, det er jo ikke helt dumt, faktisk. Jeg kan slet ikke ud for, at det er hans mate, der er i den der. Flyver det her. Nej, det er det ikke. Hvad fanden er det? Hvad er det her? Wait, what? Ej, den stoppede! Skal man gå væk? What the fuck? Så skulle jeg ikke have fødselet ham. Jeg troede, det var musik fra en flyver, jeg kunne høre. Det var fra en eller anden sådan en der, som jeg ikke ville være. Og det kan jeg have... Jeg har ikke lyst til en del af. Hej! Hej vennerne! Hej! Chiller vi? Nå godt. Jamen, så lad os finde nogle fight. Og nu er de splittet imens. Han er hvid, og han... Hvad fanden laver han? Nå, okay. Han er også nok. Og falder sammen nok.
Okay, det var den anden. Hvad fanden sker der? Okay, balloner, det er jo egentlig ikke dumt, fordi man er noget hurtigere. Sådan sølvmønt der noget. Skal vi have den, før den bliver taget zone? Det er det worth. Nu gør vi det. Der er, sådan, er det en guldmønt? Det vil jeg gerne. Ej, det er okay. Det er okay. Jeg synes, den ser gul ud. Den ser worth, dog. Så har jeg lige samlet nogle sølvmønt op. Så må jeg tage nogle flere sølvmønter. Okay, så bare lige sammen. Okay, her. Okay, så lige samler 45 af dem her, så har jeg vundet. Er det en guldmønt, så? Nu er det der bonus over. Men den er da guld, den der, ikke også? Ellers er der... Okay. Prøv lige at blinde igen. Er det der så også en guld, eller... Nu bliver jeg helt... Ja, det er det, for den er bronze. Okay. Hej. Okay, hej. Thank you. Den er faktisk meget godt lutter med. Okay, hvordan fungerer det her? Hvis jeg nu går sådan her... Og har sådan en her, ikke? Sammen med balloner. De går bare looter. Det skal de simpelthen ikke lov til. Mate, ikke nu. Vi skal gå efter førstepladsen, for fanden. Mate. Okay. Mate. Er du tårlig ud for mig nu? Mate. Det er meningen, vi skal gå efter førstepladsen, jo. Ikke mig. Hvorfor går de ikke efter førstepladsen? Hvorfor går de efter mig? Og to, du er to hold, der skyder til mig. Eller for et hold, der kunne snipe efter mig også. Okay, men fanden nok, de giver bare ikke hjul. De gider ikke snemanden. Det er okay. Au. Nemt. Nok den nemmeste, nogen til at lave. Ja, tænk nok, du prøvede at lave sådan en sneaky reboot. Det bliver nok et nej. Nok. Nå, for fanden. Det kan jeg ikke. Tag den her med. Jeg kommer til at fortryde det. Men jeg gør det. det... Ja, det kommer virkelig til at fortryde det. Kan du den der? Nej, ikke dobbelt mere. Wow, den forsvandt lige et sekund før jo. Fly, nok den bliver skyet efter. Altså, det skal ikke komme efter mig jo. Nej, jeg lige skudt efter de andre. Altså, folk, de vil bare... De ser bare blod for mig i dag. Jeg ved ikke hvorfor. Wait. Hvorfor er det alle, de gerne vil gå efter mig? De er lige skudt på nogle andre, og så lever så det mig, de går efter. Lad nu være. Var det værd? Nej, det var det jo nok ikke. Så må de jo nok lade være. De har bare tænkt sig at flyve hele gamet, dem der. Han har to af dem der med. Holy shit, og de havde fandme også bare farmet, eller bare få nogle lag mere selvfølgelig, det er jeg ikke tænkt. Anden game i træk, hvor det er, at de kan se i førstepladsen, men de tænker, ham sådan en mand der, han skal bare dø. Den gang tror jeg faktisk, godt nok, at jeg havde en tag. Jeg tror, jeg død, så havde en charge det. Men stadig. En guldmønt. Top team is dead. Jeg er stadig på nummer 4, så. Wait, lad nu være. Hvorfor er det mig igen? Det er måske fordi jeg er ikke inde i en boks, hvis man er... Så der. Hvad laver han? Nej, det skal vi ikke være en del af det der. Au, for fanden, det gjorde ondt det der, det hedder jeg. Wait. What, han smadrede mig. Selvom jeg smadrede ham først, så endte han med at smadre mig mere. Au! Okay, fair nok. Stacked. What the fuck?
Oh my god. Are you okay, Dingvi? Oh my god. Okay, fair nok så. Ja. Jeg ved godt, du har en lamer. Det er derfor, jeg gerne vil have den nakket. Au. Red set shotgun her, det burde jeg nok. Og på en charge. Ja, selvfølgelig, det burde jeg herfra. Au. Masser af jo. Problemet er, nu kommer der to mere. Så, GG. Skal det ligge ind i mit build? Hat. Han kan ikke finde ud af at grab ham der. Ah! Masser af liv. Ja, okay, super. Jamen, jeg skal ikke kommentere på det, tror jeg. Det er bare... Jeg skal bare nyde det, tror jeg. Det er top. Ja, det lyder som en rigtig god idé. Jamen, når du er deroppe. Åh! Det er en tørste gæbe! Det kunne da godt have været bedre. Det kunne da været en guld charge. Det havde da været lækkert. Wait! What the fuck? Okay, super. Super. Jeg troede, de var sammen, de to der jo. Var de så ikke? Hej! Hyggeligt at møde dig. Jo, jeg skulle den der med, faktisk. Den kan underværker der. Ej, han er videre om der. Hej. Double på coins. Så må jeg hellere lige tage dig her. Og også lige tage dig. Jeg skulle have slurptrucken, men det får jeg så ikke lige nu, kan jeg se. Åh nej, de er meget tæt på nu. Det er jo meget gerne med tredjepladsen, der vinder den fight der. Ellers så tror jeg ikke, at det går. Åh, pyha. Okay, godt. Okay, så behøver jeg lige hoppe så meget hoved på dem lige nu. Ej, jeg havde en sniper. Jeg kunne også godt lige bare lige tage et par skud her. Flot dør. Han er lidt raw heal, jo. Lidt meget, faktisk. Og de nærmer sig begge to. Det er ikke godt. Jeg føler, at jeg gør lidt, hvad jeg kan. Men det er ikke helt nok. Åh. Joink. Jeg er stadig kun fjerde. Det er ikke godt. For hvis jeg nakker dem her, så er det andet hold. De er også lige ved at vinde. Nej, jeg når det ikke. De mangler... Nej. Det var altså sådan et godt game, det der, føler jeg. Åh, du får en fjerdeplads. Er du med 12 kills? Ja, okay. Det handler lidt mere om, at man også skal gå efter de der mønter. Og så tror jeg, man skal være opmærksom på det der dobbelt af, og så gå efter det. Det er jo bare ikke sjovt, så ser man, hey, der er dobbelt på fisk, og der er dobbelt på, og skal gå efter det airdrop. Det er jo bare ikke sjovt. Det er fedt, når der er dobbelt på eliminations. Men det giver bare ikke så meget i forvejen. Jeg tror, det giver 50 eller sådan noget. Det er næsten ingenting. Det er måske derfor. Nå. Jeg tror alligevel, vi holder på den, for det er klokken er ved at være mange. Ja. Det er vi nok nødt til.
Men inden vi slutter, så er jeg sikker på, at der lige kommer en ny item shop. Der er ikke lige, der er kommet lidt tid siden. Som vi lige skal se her. Og det er en af de der kæmpe nogen, som der er her i julen. Ender en med copyright music på. Super. Det er fedt. Det er ikke fedt. Det er nederen, at de er der, fordi det er nogle fede nok danser engang imellem. Okay, how about no? men ja, hvis I skal købe nogle af de juleskins, inden de forlader os shoppen, så vil jeg meget gerne bruge min kode og like videoen selvfølgelig også. Og have sig reklame og alt sådan noget. Jeg skal sige så meget af sådan. Jeg glæder mig lidt til julen over, fordi den her item shop, den er så overskuelig. Jeg savner den gamle sådan layout-mæssigt. Den kunne jeg så bedre lide. Men ja. Tak fordi I så med på den her video. Som sagt, like den meget gerne, hvis I kan lide den. Og så husk lige at gå ind og forklare de her quests, hvis I ikke allerede har gjort det. De er ret nemme alle sammen. Den eneste er sådan lidt, det er det med, at man skal komme i top 10 i squads med friends. Og det er ikke alle, der lige har nogen at spille med, fordi der er ikke så mange, der spiller foran lige for tiden. Men ja, I kan skrive ned i kommentarerne, hvis det er, så kan det jo være, at der er nogen, som heller ikke har den klaret, som så kan hjælpe på den måde. Men man behøver ikke være særlig god for at komme i top 10, hvis det er, man har sørget ved det. Man kan bare lande i en busk, altså hvis det er det, man har lyst til. Så ja, tak fordi I så med på videoen, som sagt. Abonner gerne, det er så stor pris på, og så håber jeg bare, at I får en god ferie stadigvæk, trods alt det her corona-ting, der er i gang. Og godt nytår selvfølgelig også, der er lidt tid nu, men det havde jeg godt. Hej.